Vi står her i Højby foran et plejecenter, der hedder Solvognen. Og der er en afdeling af det, der hedder Lynghuset. Hvad er egentlig det, Michael Kjeldgaard? Jamen, Lynghuset er en særlig afdeling, vi har for borgere, som har brug for hjælp og støtte, hvis de er i en alvorlig sygdom eller i en alvorlig helbredsmæssig krise. Det er sådan, at Socialdemokraterne har løftet budgettet for denne her afdeling med 1,5 millioner, og nu har vi netop også vedtaget, at vi laver 12 akutstuer for ældre borgere. Og hvorfor har vi gjort det? Det har vi gjort, fordi at mange borgere i dag spilder tid på landevejen og bliver indlagt gang på Holbæk sygehus. Det koster kommunen mange penge, og borgerne suser frem og tilbage. Vi vil hellere have, at de bliver her i Odsherred og får god pleje og omsorg, og det er det, man kan på Lynghuset. Det lyder rigtig fornuftigt. Får de god pleje? De får rigtig god pleje. Det er sådan, at Lynghuset faktisk er blevet bredt anerkendt også blandt læger for at have en meget, meget høj faglig ekspertise. Så det er et af plejens flagskibe her i Odsherred. Tak, Michael Kjeldgaard.